Nu kan du nemt og hurtigt få en tør kælder og samtidig forebygge afskallende pus, lugtgener og skimmelsvamp. Drycon ECBS elektroosmosesystem stopper nemlig opstigende grundfugt og forebygger diverse følgeskader. Metoden er effektiv og løser problemet der, hvor det opstår. Installationen udføres hurtigt og enkelt, helt uden gravearbejde. Forud for projektets opstart kommer vi og besigtiger din kælder og foretager fugtmålinger. Vi installerer det smarte elektroosmosesystem, der sender svage jævnstrømsimpulser ind i væggene, så vandet bliver positivt ladet, og herefter søger mod den negativt ladede jord. Vandet søger ganske enkelt ud af fundamenter og vægge og tilbage i jorden, hvor det hører til. En permanent løsning, som også stopper tilførsel af ny fugt i fremtiden. Systemet kan som det eneste på markedet autojustere strømstyrken efter væggenes fugtniveau, hvilket gør Drycon ECBS billig i drift og 100% vedligeholdelsesfrit.